Ja, ikke endelig, jeg skulle nå hjem i dig. Men det er sjovt nok, når vi racer, tænker jeg bare. Det er bedre, at vi racer lidt, når vi bare ligger og køler lidt. Jeg har lige snakket om, at jeg har lyst til at køre mere. Jeg går nu. Ja. Han er her til kl. 2.